Vi bestemte os til, at vi vil have en rom per stykke, vi skal have ned. Det er godt. Der er både tomater og det hele. Altså, det tager vi bagefter. Her også. Det mener han så ikke derude, eller hvad? Men altså, nu sagde vi til, at vi skulle have 3 nye buskryger til i morgen. Okay. Jamen, de fik det på armen, at de er brændt sammen. Det smasker noget over dig. Ja. Det kan ikke passe. Ja, det er rigtigt. Det er sådan De to, jeg er med ude der. Det er så... Svært ved at holde masken, det gør jeg. Også i middagsmad. Jeg synes, han er en smule forkælet, men... ja, meget. Han er meget forkælet. Forhold til andre hunde. Han får endda skåret den ud. Det er luksus. Det er service, ikke også i? Ja, vi kommet til Virkelunden igen. Den stod der på 12 grader derude. Det er fantastisk, ikke også? Hun laver god mad, hende mor. Der hænger sådan en temperaturmåler op.